Hej og velkommen til episode 2, må det være, i hvert fald af det her. Og vi er lige ved at skubbe ham ud over kant her. Game blank, man er AFK, så vi troller mig lige. Det går. Og velkommen tilbage til episode indlandet. Jeg ved ikke om hvad jeg kaldte den. Og hvad fanden det var jeg har overhovedet ikke skubbet det ud over, nej. Ja. Odin, du er bare gået cool. Du må jo ikke se så ynglig ud. Kan jeg elsker mig der? What? Åh, det kan vi ikke klare den runde her. Det må være svært. Jeg kan slå mig på. Jeg synes, det sagde mig dårligt. Men den er pænt god. Nå, han er... han er... den er god. Han er okay, men... han er helt god. Men nu er han bare her sikker. Hvor er han? Oh, nej. Det ved jeg ikke, han gik tilbage for at redde os. What the fuck? Det gik edderbakkende hurtigt, det der. Det var også kun Nordmark. Det var jo mega nem runde. Det er tør at siges. Nej, han var satan svær. Det er hans, den der, og min, den skal så stilles. Let's go. Vil du se, hvordan jeg fik dig ud over? Jamen, jeg gjorde det selv med en. Nå, okay. Jeg ligesom håbede på, at jeg kunne kaste dig ud over en anden ting, hvor du kunne komme op igen. Tak. Ja, du er dog sød. Ja, ja. Åbner. Sød. Ja, jeg kan også godt lide Power. Den er en fed karakter. Den skader også sygt meget, når den så heavy igen. Altså, når du er god. Så, nu kan vi ikke tabe, vi har en god heavy på os med os. Åh, Jesus Christ. Åh, det er en kurve! Hvad? Odin, kurve! Ja, jeg er dygtig. Har du også lært det? Det er jo ikke mig. Jeg er kurve! Jamen, har du også lært det? Ja, det har jeg. Er du også pottetræner? Ja, men okay. Det gik bare helvede til. Ja, lad os restart. Er det ikke den der ved? Nej, de er ved at skifte mission. 4, 3, 2, 1. Hvad? Ja, det ved jeg da ikke. Det er sikkert ham der er god heavy ved med os. Hvad fanden laver han ind til nede, hva'? Han er mega god. Han bliver ved med at gå op til mig. Kan du bare vente lidt, eller? Ja, så skubber jeg ham ned hver eneste gang. Det er sjovt. What the fuck? Oh shit! Det larmer. Ja. Du har vel skruet ned, har du? Ja. Nej! Du fandt det ned. Jeg håber det, at det har. Nej! Tilbage! Hvor? Jeg forstår ikke, hvad du mener med det. Jo, fordi jeg kunne se, at han var på vej over til basen. Der er en ned under mig. Ja. Han er faldet ned under.
fordi bumpen var landet. Ja. Hvor er pengene? Der. Hvor er de sidste $5 i? Der. Bum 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 bum. Ej, dum! Jeg hedder. Hvor er pengene der? Hva? Nej! Det må ikke ske! Nej! Jeg prøv... Jeg har et åndssvagt spy her, mand. Nu er du bare ved vente lidt, eller? Ja, så skummer jeg ham ned hver eneste gang. Det er sjovt. What the fuck? Oh shit! Det larmer. Ja. Du har vel skruet ned, har du? Ja. Nej! Du kan ikke det. Jeg håber, det er det, jeg har. Nej! Tilbage! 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 Hvor? Åh. Jeg forstår ikke helt, hvad du mener med det. Jo, fordi jeg kunne se, at han var på vej over til basen. Der er en ned under mig. Ja. Han er faldet ned under. Er det fordi bumpen var det andet? Ja. Hvor er pengene? Der. Hvor er de sidste $5 i? Der. Bum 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 bum. Ej, dum! Jeg hedder en. Hvor er pengene der? Hva? Nej! Det må ikke ske! Nej! Jeg prøv... Jeg har et åndssvagt spy her, mand. Wow. Jeg hedder spy. De hedder også dig. Dejligt. Gensindelse. De er bare medkærlighed. Ja. Medic! Well defeated. Well done. Hvor pengene? What the f... Hvorfor står der 0-0-0? Ja, hvad? Ja, vi fik ikke noget ud af det. 0-0-0 hvad? Jeg forstår ikke. Ja, vores point. Jeg har fandme aldrig forstået de point der. Det var, hvor mange point vi fik for hver runde. Nå, hvad kommer der nu? Der kommer... Der kommer kæmpe heavy. Hvis det er det, der kommer. Det eneste, jeg skal opgøre dig, det er vel bare skyderen nu. Ja, jeg skal bare lige se, hvad jeg skal tage. Det er andet. Måske den der intakt. Sat. Så er jeg næsten nødt til at have min den der heroppe. Skal vi ikke næsten lave en episode 3? Eller, det er begge episode 3 på mig, men det er jeg. Jeg kommer til episode 2, altså. Jeg optager i 15 minutter. Eller sådan cirka. Jeg følger bare dig. Jeg er med dig. Yeah! Altså i hvert fald på en måde, jo. You and me. Me and you. We together. Go, go, go! Skal jeg ikke huske mere? Det var meget, du kunne huske den her sang. Ja, det er det. Jeg synes, du skal midt kor. Ja, der skal bare være kasse. Jeg skal bare lige klone mig selv 50 gange, så skal vi synge den. Me and you,
You and me, we together. No. You fucking dickhead. Nej, det tror jeg ikke, siden af det. Ja, yeah, kæmpe robot. Ja. Oh, fuck. Det her, det bliver ikke sjovt. Hvad? Døde du? Jeg ved ikke lige, hvordan jeg døde. Jeg blev stokt i midten, så. Der døde jeg bare. Okay, hvor meget liv har han? Du ser det. Jo, godt. Ja, det er perfekt point. 29 point. Åh, hvor dejligt. Morten fik 29 points. Jeg havde også denne booster ting. Så der kører skød og hoodie end normalt. Så det er jo dejligt nok. Hvad skal jeg købe? Jeg skal købe... Hvad kommer der nu? Åh, oh, der kommer... Der kommer robotter. Ja, store robotter med... Nu kan jeg slå sindssygt hurtigt. Prøv at se, hvor er du? Hvor er du? Ja, hvor er du? Nej, hvor er du? Det er mit spørgsmål, hvor du er. Jeg er på min plads. Yeah! Prøv at se, hvor hurtigt jeg slår. Prøv at se, hvor højt jeg holder. Det kan jeg også. Yeah, magic! Skal vi ikke starte der en episode? Eller, med dig en episode, sagde jeg. Jeg har kun optaget 10 minutter. Du laver bare en episode 2, hvis det er. 3, altså. Jamen episode. Det er ikke episode 3, men det er bare... Næste video. Optog du, mens jeg var ude og pis? Ja. Hold da, ja. Jamen, vi kan godt lave en... hvor langt op er du der kommet med din tid? Jeg tager ikke tid. Jeg er dig. Ellers så tager jeg tid. Altså, er du da kommet op på 30, eller er det fedt? Nej, jeg har lavet en ikke min to, men jeg er i hvert fald cuttet et sted. Så. Okay. Så putt der ikke med nogen problemer. Hvad er det? Hvorfor skyder du efter mig? Det er et perfekt sted at stå. Det gør alle de professionelle. Det er alle de professionelle. Sound off if you're ready. Hey. Åh, jeg skal trykke. Everybody ready? Væk med dig. Det kan da selv være. Hvor er du hen? Min plads. Du har hoppet helt over. Det er sejt, det der. Åh, det er sejt. Jeg er en klar scout. Ja, det er det. Jeg skal jo bruge et eller andet tid på. Så. Hvorfor ikke det her? Hvorfor? Hvad sker der? Hvorfor starter tiden, ikke? Nå, den talte da ikke ned. Gør den ikke? Nej. Men lad os være det, jeg kunne se, men det kan godt være, jeg er bare lige blind lige der. Igen. Det første, man bliver blind på, det er... Det er spil. Nemlig, ja. Den dag, hvor man ikke kan spille med, det er den dag, hvor man er blind. Nu kommer han. Big game. Motherfucker, what, man. Okay, han dør altså også hul. Ja, men det er også fordi, ja, man giver det der. Alt det der. Der gør det, at man skader mere. Ja, og dig? Ja. Det har jeg også. Jeg har den type, der er krit.
boost. Nej, det er ikke det. Det er den der, du, den der battle, der gør, at alt det skader her. Du får 4% ekstra skade. Nej! Fuck, der var en spy, der lige nakkede mig det. Jeg har ikke flere skud. Nu trykker man på for at komme tilbage. Hvad mener du? Er det ikke M? Jeg kan ikke huske det. Det kunne jeg ikke se. Jeg kunne godt bruge noget hjælp her, hvor jeg er. For satan, ikke? Dræb den! Ja, I prøver! Den er så nem, den runde her. Ja, den der, den er. Ja. Ej, den kan godt være dum, hvis man ikke sætter sin team rigtig op. Så kan den godt være dum. Dum runde. Nå, men jeg laver en episode 3. Eller episode 3. Jeg laver. Det gør jeg også, jamen. Så vi ses lige om lidt. Næste. Næste.